Hej internet. I denne her video vil jeg gennemgå glykolysen, som er den første af 3 trin i cellulær respiration. Cellulær respiration er et sæt af processer, hvor vi får omdannet det mad, vi spiser til brugbar energi i form af ATP, som står for adenosintrifosfat. Og vi husker, at ATP er det universelle energimolekyle inden for biologiens verden. De 2 andre trin i cellulær respiration, det er citronsyrecyklusen og elektrontransportkæden, som vi gennemgår i en anden video. Vi laver først et kort overblik over glykolysen, og så bagefter kigger vi på glukosemolekylet. Så kigger vi på optagelsen i kroppen, og til sidst en gennemgang af alle reaktionerne i glykolysen. Vi kigger nu på en celle. I det her tilfælde er det en eukaryot, fordi der er nogle mitokondrier, og der er en cellekerne herover, og glykolysen foregår altså ude i cytoplasmet. Så når en celle har optaget et glukosemolekyl, så er glykolysen en omdannelse af glukosemolekylet til 2 pyruvatmolekyler under dannelsen af 2 ATP og 2 NADH. Det er alt, hvad glykolysen den er, og det er nettoudbyttet. Fordi i glykolysen sker der nogle forskellige ting, hvor vi faktisk skal bruge ATP, som jo er hele endemålet med cellulær respiration. Nogen inddeler glykolysen i 2 stadier. Jeg kan lide at inddele den i 3 stadier. Det er heldigvis det samme, vi når frem til. Det vigtigste, man skal vide, er bare, at det altid forløber igennem 10 enzymatiske reaktioner, og glykosen er det, der kommer ud som pyruvat. De 3 stadier er investeringsstadiet, kløvningsstadiet og til sidst udbyttestadiet. Investeringsfasen har fået sit navn, i det vi faktisk forbruger 2 ATP, som jo egentlig er endemålet med den cellulære respiration. Men det sker altså for at nedbryde glukose til de første mellemprodukter, også kaldet intermediære. Og hele stadie 1 består af 3 reaktioner. I andet stadie, som er kløvningsstadiet, der forbruger vi ikke noget ATP, men vi får heller ikke udvundet noget ATP. Til gengæld så kløver vi bare vores sukkermolekyl, som på det her tidspunkt er 6 carbonatomer langt, ned til 2 molekyler af hver 3 carbon. Og dem kalder vi for G3P, glyceraldehyd-3-fosfat. I første omgang så giver kløvning faktisk kun et rigtigt G3P-molekyl, men vi ender alligevel ud med 2 G3P, fordi der ligger en anden reaktion, som fikser det molekyl, der ikke blev til G3P ved kløvningen. Så derfor er stadie 2 på 2 reaktioner. Stadie 3 er som sagt udbyttestadiet, og den forløber faktisk 2 gange, fordi vi jo lige har fået 2 molekyler i kløvningen, og det sker igennem 5 reaktioner. Så når at stadie 3 har forløbet 2 gange, har vi samlet set fået høstet 4 ATP, 2 NADH og 2 pyruvat. Men når vi kigger på den totale energibalance for hele glykolysen, så skal vi huske, at vi brugte 2 ATP i det allerførste stadie. Så glykolysen giver os et nettoudbytte på 2 ATP, 2 NADH og 2 pyruvat. Og det er altså per glukosemolekyl. Så det var et hurtigt overblik over glykolysen. Og nu går vi lidt mere i detaljer, men vi kigger først på glukosemolekylet. Grunden til, at glukose er så interessant for stofomsætning for mange organismer, det er, at glukose kan dannes uden tilstedeværelse af andet biologisk liv, og derfor kan man også sagtens forestille sig, at glukose har været på jorden, før der kom nogle former for liv. Og altså været en mulighed for, at de tidlige organismer kunne udvinde energi uden for brug af ilt, som det jo netop sker i glykolysen. Og som du måske vidste, så var jordens tidlige atmosfære jo også uden ilt, så det er måske en meget fin hypotese. Glukose er en aldoheksose, men når vi ser den på cyklisk form, som vi har den her, så bliver det altså til en pyranose, det vil sige en ring på 6 atomer, og 5 af dem de er altså carbon, og 1 er oxygen. Og det er også den mest stabile af alle heksoserne, det vil sige sukkermolekyler med 6 carbon i. Så det kan måske være et andet argument for, hvorfor den har været så populær igennem evolutionen. Når vi har indtaget noget glukose, og det er kommet ned i tarmen, så skal vi på en eller anden måde have det optaget, så det kan transporteres rundt i blodet og ud til de celler, der har brug for det. Og det sker igennem de såkaldte GLUT-transporter, som vi har nogle variationer af igennem kroppen. I tarmen findes der GLUT1-transporteren i tarmepitelet. GLUT1 er en såkaldt symport, da den skal bruge et andet molekyl for at kunne bære glukose indenfor, så vi kan også sige, at den er sympatisk. Og i det her tilfælde, der benyttes der natriumioner. Når koncentrationen af glukose er høj nok inde i cellen, så vil en carrier begynde at smide det ind i kroppen og så ind i blodbanen. Andre variationer af GLUT-transporteren findes rundt omkring i kroppen, og for eksempel så kan vi kigge på den her GLUT2 og sammenligne det med den, vi lige har kigget på, GLUT1. Og hvis man sammenligner de to, så har de væsentligt forskellige KM-værdier. KM er sådan en enzymkinetisk begreb, som vi ikke går nærmere ind på lige nu. Men i det her tilfælde kan vi tolke KM-værdien som et tal for den koncentration, der skal være til stede, før at transporteren begynder at flytte glukose ind i cellen. I blodet ligger koncentrationen normalt på mellem 4 og 8 millimolær
Da KM for GLUT2 i leverens celler og bugspytkirtlens beta-celler har en værdi på 15-20 millimolær, så fungerer de altså som en slags detektor for, hvornår at koncentrationen af sukker bliver for høj. Og det er jo bugspytkirtlens beta-celler, der står for at udskille insulin, som er et protein, der netop stimulerer leverens omdannelse af glukose til glykogen, der kan opbevares i leveren og derved sænke blodsukkerniveauet. Nu tager vi en mere detaljeret gennemgang af glykolysen og de involverede enzymer. Som vi altså ved nu, kan man jo dele glykolysen ind i 3 stadier, hvor det første er investeringsstadiet, som vi kigger på nu. I den første reaktion bliver glukose fosforyleret af det enzym, der hedder hexokinase. Og når det er sket, så kan glukose 6-fosfat faktisk ikke forlade cellen igen. Det bliver altså hængende, fordi den her nye form af sukker ikke passer ned i nogle gluttransporter. Og fordi ladede molekyler ikke kan passere igennem den hydrofobe del af plasmamembranen. Det er en irreversibel reaktion. Som navnet antyder, så hører hexokinasen altså til en gruppe af enzymer kaldet kinaser. Og kinaser har den evne, at de kan katalysere en overførsel af et fosfatgruppe fra et molekyl til et andet. Det er et meget effektivt enzym, og derfor så omdannes næsten al glukosen til glukose 6-fosfat. Og det gør egentlig ikke noget, fordi at glukose 6-fosfat det bliver også brugt i andre pathways. I det, at glukose binder sig til enzymet, så laver enzymet en konformationsændring, der betyder, at vand fjernes fra området omkring det aktive site inde i enzymet, og det hjælper blandt andet til, at ATP ikke bliver hydrolyseret uhensigtsmæssigt. Men det hjælper faktisk også til, at fosforylgruppen bliver mere stabilt overført til glukosen. I enzymkinetiske termer, så kalder vi det her for et induced fit. Og når vi nu snakker enzymkinetik, så må jeg nævne, at fosforylering fra glukose til glukose 6-fosfat har en delta G0-mærke på 3,3 kilokalorier per mol, men da frigivelsen af fosfat fra ATP er på minus 7,3 kilokalorier per mol, så bliver den overordnede reaktion altså energimæssigt favorabel. Det kalder vi også, at den er exogonisk, og det vil altså forløbe spontant. Og så husker vi, at G0-mærke betyder, at noget er under standardbetingelser. I næste reaktion sker der en isomerisering med enzymet fosforglukose-isomerase. Isomeraser er enzymer, der ændrer molekyler fra en isoform til en anden isoform, men indholdet af atomer er fuldstændig det samme, så vi kan sige, at der bare sker en omlejring af atomerne. Så vores glukose 6-fosfat har altså en ring med 5 carbon og et oxygenatom, også kaldet en pyranose. Det bliver åbnet, så bliver det omstruktureret, så bliver det indsnævret til en furanose. Molekylet har altså stadig det samme antal atomer, men vi har nu fået en 5-ring med 4 carbon og et oxygen. Og så bemærker vi nu, at den her reaktion faktisk er reversibel. Det vil sige, at vi kan få omdannet fruktose 6-fosfat tilbage til glukose 6-fosfat. Men det betyder også, at energiforskellene ikke er så store. Så det, der skubber reaktionen fremad, er faktisk forbruget af fruktose 6-fosfat som substrat i de kommende reaktioner. Så det er altså måden, vi får skabt et flow på hernede igennem stadie 1. I den tredje reaktion har vi fosforfruktokinasen, som fosforylerer vores fruktose 6-fosfat til fruktose 1,6 bisfosfat. Molekylet har nu 2 fosfatgrupper, og derfor navnet bisfosfat. Det her trin er et vigtigt kontrolpunkt i glykolysen, og det er det, vi kalder allosterisk reguleret. Det vil sige, at der er nogle molekyler, der kan enten stimulere eller inhibere det her trin. Og i det her tilfælde er det en høj koncentration af ATP, som vil inhibere trinet, og en lav ratio mellem ATP og AMP, det vil så stimulere trinet. Eksempelvis når vi laver muskelarbejde. Så nu kommer vi til stadie 2. Og det, der sker her, er, at vores fruktose 1,6 bisfosfat, den kløves til 2 molekyler. Den kløves til dihydroxyacetonfosfat og glyceraldehyd 3-fosfat. Og det er enzymet aldolase, der står for det. Det er altså et enzym, der kløver sukkerstoffer. Men desværre så er dihydroxyacetonfosfat en død ende i det her tilfælde. Den kan ikke rigtig bruges til noget. Den kan ikke være til gavn, så den skal omdannes til glyceraldehyd 3-fosfat. Og omdannelsen af dihydroxyacetonfosfat, det sker med enzymet triosefosfat isomerase. Og som vi kiggede på før, så er isomeraser bare enzymer, der omstrukturerer grupperne på molekyler. Den her reaktion, den er endogonisk, det vil sige, at reaktionen den kræver faktisk lidt energi, og derfor så i normal hviletilstand, så vil 96% af molekylerne ligge på dihydroxyacetonefosfatformen. Men fordi fjernelsen af glyceraldehyd 3-fosfat i de kommende reaktioner sker, så betyder det, at reaktionen alligevel godt kan drives. Vi kan altså få et flow, når der sker en formindskelse af koncentrationen af glyceraldehyd 3-fosfat. Så vi kan så sige, at kløvning af vores fruktose 1,6 bisfosfat resulterer i 2x3 glyceraldehyd-molekyler. Nu er vi nået til et tredje stadie, udbyttestadiet, som også på engelsk hedder harvesting stage, hvor vi skal ende ud med noget ATP og pyruvat og NADH, vi kan bruge.
En lille sidste note er, at hvis man går ind i en hvilken som helst organisme, der har glykolyse, så er det her faktisk en af de bedst konserverede pathways, og man mener derfor, at det kan være en af de pathways, der evolutionært set er opstået først. Den første reaktion er omdannelsen af glyceraldehyd 3-fosfat til 1,3 bisfosfoglycerat. Og det sker med hjælp fra enzymet glyceraldehyd 3-fosfat dehydrogenase. Lidt et langt navn. Vi skal selvfølgelig bemærke, at vi her får dannet NADH, som er et meget vigtigt koenzym, og det får vi dannet ved en reduktion af NAD+, samtidig med, at vi får overført vores fosfatgruppe, den her PI, til det nye molekyle. Reaktionen den sker faktisk i 2 steps, som ikke er vist her. Men det vigtigste, man skal vide, det er bare, at det er en koblet reaktion, hvor der først sker en oxidation, og så en fosforylering. Så det er en koblet reaktion, og den er lige nøjagtigt eksergonisk. Og hvis vi husker tilbage, så betyder det jo eksergonisk, at den overordnede reaktion er energetisk favorabel. Men den er kun lige nøjagtigt eksergonisk, den her. For den anden del af reaktionen, som jeg nævnte, var en fosforylering. Den bruger en masse energi på at lave et højt fosforyl transfer potential. Den skal altså bruge rigtig meget energi på at smide en fosforgruppe på molekylet. Men det er altså energi, vi kan udnytte igen på god vis senere. I den næste reaktion vil fosfoglyceratkinase sørge for, at vi får overført en fosfatgruppe fra 1,3 bisfosfoglycerat over på ADP til dannelsen af ATP. Det hedder altså også, at vi fosforylerer et molekyl. Vi putter en fosfatgruppe på noget. Så nu har vi fået høstet det første ATP-molekyl, som jo var det her energimolekyl. Og måden man så får energien fra ATP på, det er, at man hydrolyserer det, hvorved den fosfatgruppe, vi så lige har puttet på, den knækker af igen. Og derved bliver der så udvundet noget energi. Så vi får altså dannet 3-fosfoglycerat. Og herefter vil fosfoglycerat-mutase sørge for at reorganisere fosforylgrupperne. Det er altså mutasen, der katalyserer skiftet. Og vi kan lige bemærke, at det igen er en reversibel reaktion. I den anden sidste reaktion vil enzymet enolase stå for en dehydrering af 2-fosfoglyceratmolekylet til en fosfoenolpyruvat. Så vi får altså dannet en dobbeltbinding, og det nye molekyl har altså et højt fosforyl transfer potential, som betyder, at det er rigtig god til at afgive sin fosfatgruppe til et andet molekyl. Og det er netop det, der sker i den sidste reaktion, hvor vi altså får høstet endnu en ATP. Her omdannes fosfoenolpyruvat til pyruvat ved hjælp af enzymet pyruvatkinase, og nu har vi snart styr på, at kinaser er enzymer, der katalyserer overførslen af en fosfatgruppe. Og her er det en irreversibel proces. Det vil sige, når først pyruvat er dannet, kan vi ikke gå tilbage. Og vi må heller lige nævne, at det sidste trin her faktisk også er et andet vigtigt kontrolpunkt for glykolysen. Og det er allosterisk reguleret, hvor at fruktose 1,6 bisfosfat det stimulerer trinet her, og meget ATP de inhiberer det her trin. Så det er altså et kontrolpunkt, der kan opregulere eller nedregulere glykolysen. Vi skal huske, at hele det her tredje stadie, det forløber 2 gange. Så alt det, vi har gået igennem nu, det er for et G3P-molekyl. Så hvis vi kigger på energibalancen, den totale energibalance, som vi også snakkede om i starten af videoen, så får vi et nettoudbytte på 2 ATP, 2 NADH og vigtigst af alt 2 pyruvat, som fortsætter til citronsødcyklus, som vi snakker om i den næste video om cellulær respiration. Tak fordi du kiggede med, og klik subscribe, hvis du vil holdes opdateret på det næste læg op. Og du er hjertelig velkommen til at besøge min Patreon-side, hvis du er enig i, at formidling af naturvidenskab er super vigtigt og skal være tilgængelig for alle, der har lyst til at lære mere.